hvor brugbart er det så? Fordi ja, du kan tage sådan en, nu har du, nu har du sådan en fin bar med her, som du lige sagde, til 46.000. Jeg tør dårlig nok løfte den, men den er pakket godt ind. Øh, men, men altså, er det også, er det også brugbart? Altså, det er måske lidt kedeligt, at det bare ligger nede i boksen der. Guld kan bruges til, til to ting. Øh, når du investerer i det. Nummer et, du kan have det som et investeringsobjekt liggende i en bankboks gemt væk, eller du kan senere hen, hvis du gerne vil have lavet et smykke, så kan du også øh, kontakte en guldsmøder og få, og få lavet det om øh, til, til hvad du nu engang vil have. Mm. Men øh, altså, hvis jeg skulle gå rundt med. 46.000 på fingeren eller rundt om halsen, eller sådan, så vil jeg være lidt nervøs. <laughs> ja, lige præcis. Men du, det kan jo deles op til, at du kan lave mange forskellige ringe til, til, til konen for eksempel, eller, ja. eller andre gaver, om man vil. Ikke? Øhm, men, men, når man køber investeringsguld, så, så, kan man bruge det til det, men det er primært med mål for ligesom at, at have det som et investeringsobjekt.